Goddag. I Danmark er vi sekulære. Agtige. På en måde. Næsten. Det betyder, at i Danmark der har vi religionsfrihed, og neutralitet i forhold til religion i staten er et bærende princip. Når jeg så siger agtig måske næsten, så er det jo fordi, at vi teknisk set ikke tæller som en sekulær stat, fordi grundloven foreskriver, at staten skal støtte folkekirken, og kongen skal være medlem af folkekirken. Så på den måde er vi teknisk set på papiret kristent jo. Men sådan i praksis, så er vi neutrale i forhold til religion i den danske stat. Bortset, vi har nogle små lovgivningsting. Vi har blasfemiparagrafen, som jo understøtter religion, men den bruger vi aldrig, fordi jo i praksis, der er jo ikke nogen af os, der er religiøse længere. Det er monster gammeldags, og vi bruger det ikke, og det hele, det er fucking lige meget. Det er ligesom fastnettelefoner, vi understøtter det i princippet stadigvæk, men der er ikke nogen, der bruger det. Men nu ringer den der fastnettelefon så åbenbart igen. Ding-ling-ling, er der nogle store spader på linjen? Det skal jeg lige love for dig. I sidste uge, der blev den franske skolelærer Samuel Petit slået ihjel af en kun 18-årig dreng, fordi han havde brugt Mohammed-tegningerne i sin undervisning omkring ytringsfrihed i sin historietimer. Og det fik specielt en forælder til at starte en shitstorm mod ham på sociale medier, som så blev spredt af religiøse ekstremister i Frankrig, og som så endte med at få den her 18-årige dreng til at tage en brødkniv og stikke den ind i halsen på Samuel Petit. Angiveligt skulle han faktisk have endt med at skære hovedet af ham, tage et billede af det og lægge det op på sin Twitter med en islamisk tekst. Altså, så skal vi til det lort igen. Altså, for fuck's sake. Og jeg ved godt, du sidder og tænker, hey Michael, er det ikke i Frankrig? Kunne vi ikke lige springe det over den her omgang? Ja, det var da også min umiddelbare indskydelse. Men så kommer formanden for den danske skolelederforening, Claus Hjortdal, lige på banen. Og i den 20 både i Jyllandsposten og i Politiken, hvor han udtaler, at han ikke synes, at man her i Danmark skal bruge Mohammed-tegningerne i undervisningen her i Danmark. Fik jeg nævnt, at det var i Danmark, eller hvad? Jamen altså, okay, så skal vi til det jo. Altså, så er det jo bare forstået de gamle Mohammed-tegninger-jokes af. De mangler da også lige en tur til Emanation. Okay, først og fremmest skal vi lige huske at sætte fødderne rigtigt. Det her, det skal man altid, så vi får alle med ombord på projektet, ikke? Så til jer derude, vores danske medborgere med, skal vi kalde det, synlig mellemøstlig baggrund. Sorry, altså, jeg ved det godt. Det er fucking plat. Nu I kender altså, ikke? For helvede, jeg ved det godt. Også fordi, de fleste af er jo ikke religiøse, og de er, der så er en eller anden grad muslimer, synes jo alle det der terrorlort er lige så slemt som alle os andre. Så ja, men vi skal igennem det jo. Det er ligesom en snak om sexisme på din arbejdsplads. Der er ikke nogen vej. Det er ubehageligt, men vi skal lige igennem det, ikke? Okay, for det første. Hvad er det, de der islamisttyper tror, der kommer til at ske nu? Altså, har de slet ikke luret, hvordan ting de virker? Hvordan hele vores system her virker med ytringsfrihed, og folk bliver provokeret af, når nogen slår nogen ihjel, fordi de ikke må noget. Altså, den sikreste måde at få Mohammed-tegningerne ind i undervisningen på, det er at brokse over det. Jo mere voldeligt og ekstremistisk du brokker dig over det, jo større er sandsynligheden for, at de kommer med ind i det. Hvis du slår nogen ihjel, så er det 100% sikkert, at vi kommer til at undervise i de fucking Mohammed-tegninger. Er du dum i din bøtte, eller hvad? Jeg forstår det ikke. Prøv, helt generelt. Hvis du ikke kunne tænke dig at være en del af historieundervisning, så prøv lige at lade være med at gå så meget amok, at det bliver til en historisk begivenhed for helvede. Nu har I gjort det igen. Nu er det både aktuelt og historie. Nu er det med både i historie og i samfundsfag. Fucking tarts, altså. Det er jo ligesom mobning i skolen. Hvis du stiller dig op og siger, jeg vil faktisk ikke mobbes, og får din lærer til at lave en særlig dag, hvor din mor kommer og forklarer resten af klassen, at du ikke vil mobbes. Kan du sådan lige prøve at gætte på, hvad der sker, mand? Så skal du da bruge resten af din skoletid på at blive kaldt mobbe, Michael, og høre på kommentarer omkring, hey, hvornår kommer din mor bodyguard og passer på dig? Og det er noget, jeg har noget personlig erfaring med, jeg ikke gider snakke mere om. Det dummeste, man kan gøre, er jo at stille sig op og råbe så højt, man kan. Hey, jeg synes ikke, I skal bruge Mohammed-tegningerne i undervisningen. Det vil jeg meget gerne have, I holder op med. Faktisk, nu er jeg godt klar over, at det ikke sådan, som sådan var noget, I ligesom havde organiseret på en større skala i jeres system. Men jeg tænker bare, nu siger jeg det bare lige, så I ikke skal få idéen nogen steder fra at sætte det i systemet. Vil I venligst holde op med det, fordi jeg er en psykopat, der tror, jeg kan påvirke jer med alle mine dårlige idéer. Altså, prøv. Det er fuldstændig det samme som at tegne Mohammed-tegning. Det havde, før der var nogen, der blev sur over, at vi tegnede Mohammed, havde det ikke en særskilt værdi for os at tegne Mohammed. I det sekund, der er nogen, der går amok og slår nogen ihjel, fordi de har tegnet Mohammed. Prøv at gætte, hvad det har fået nu. En særskilt værdi, mand. For fuck's sake. Det var det samme. Nu er der nogen, der har slået nogen ihjel for at undervise i Mohammed-tegning. Prøv at gætte, hvad der lige har fået en særskilt værdi for os nu.
Altså, jeg kan ikke forstå det. Altså, det er jo simpel årsag og konsekvens. Så de ikke sidste uges tale eller hvad? Det er jo derfor, man bliver så fucking sur på den der formand for skolelederne. Hvad fuck laver han? At lægge pres på lærerne for ikke at bruge Mohammed-tegningerne i undervisningen. Prøv at, det styrer de sgu da helt og aldeles selv, mand. Det er op til den enkelte lærer at vurdere, hvordan underviser jeg bedst de unger, jeg har her i ytringsfrihed. Er det smart for mig at vise dem? Er det ikke smart for mig at vise dem? Det skal de nok selv styre. De skal da ikke have pres, både af sindssyge islamister og deres egen skolelederforening. Hvad foregår der? Det er jo en skolelederens job at passe på lærerne. For helvede. Prøv at tænke på, hvis formanden for skolelederen bare kom ud og sagde, jeg synes ikke, vi skal vise billeder af holocaust i undervisning. Men det er bare fordi, der er nogle børn, der har nogle psykopat-højorienterede forældre, der ikke tror på holocaust. Og faktisk synes jeg, at det aller værste er, at langt de fleste muslimer, der bor i det her land, i Danmark, jo er flygtet på grund af religiøse regimers totalitære tankesæt. Det er jo hele grunden til, at du får asyl, det er, at du er personligt forfulgt. Prøv lige at forestille dig at være nødt til at tage dine børn under armen og flygte fra, hvor du bor et sted nede i Mellemøsten. Og så flygte hele vejen op igennem Europa, kraftede mig menneskesmuglere, grænsehegner, din mand dør af lungebetændelse i en frossen skov i Serbien, når du kæmper et bare hop, og så ender du på Sjælsmark, hvor du sidder en form for fængsel i et år, før du måske endelig langt om længe får asyl, og du kan sende din lille pige i skole endelig, fordi det må man her. Hvor er det bare fucking fedt. Vi slap væk fra kalifatpsykopaterne, det var så fedt. Og så kommer Claus Hjortdal bare ind. Halløj, jeg tænker, skal vi ikke lige indføre de regler, du flygtede fra? En ting, der faktisk irriterer mig uforholdsvis med sin meget tage betrækning af, hvor useriøst det er, så er det, at jeg ville jo være meget bedre til at forhindre folk i at tegne Mohammed, end de der fucking kalifatpsykopater. Jeg ville være meget bedre til det. Kender ikke den der følelse, at man sidder på en café eller en restaurant, hvor det hele ikke spiller, og det hele er lidt gøjlet, og så bliver man sådan lidt, for helvede, jeg åbner en kaffebar. Nu skal jeg vise dem, hvordan man laver en kaffebar. Det er totalt sådan, jeg har det. Jeg vil være meget bedre til at undertrykke folk. Wow. Guys, nu jammer vi lige, ikke? Tænk jer om, ikke? Det I skal gøre, I skal selv tegne Mohammed. Så skal I tage patent på tegningen og bruge det som logo til en forening eller til hele islam eller et eller andet. Hvis der er én ting, vi respekterer her i den vestlige verden, ikke, så er der ophavsretsloven. Du vil kunne få Facebook og Google til at fjerne Mohammed-tegninger over hele internettet, mand. Det vil være fucking genialt. Og så kan I jo ikke selv vælge, om vi vil tjene penge på det, eller om vi vil forhindre folk i at bruge det i undervisning. Tænk jer nu om, mand. I kan bare ringe, hvis I har brug for hjælp. Og I kan for jeres stregskivetelefoner. Det, der gør mig mest ulykkelig ved den her debat, det er, at den er jo lige meget for alle os egentlig. Det er jo lige meget jo. Det ved vi godt jo. Vi synes det samme. Dem, der får noget af det, det er de vanvittige islamister, og så er det dem yderst på højrefløjen. Ikke? Du vil formentlig kunne se resultatet i kommentarsporet lige nederne her, hvor nogle af de, der tosser fra højrefløjen, bare går i gang med deres helt store bølge af racisme mod vores helt almindelige, fredelige, danske, muslimske medborgere. Og det er bare så irriterende. Det er så frustrerende, altså, at de der kalifat, vi overtager verdensherredømmets typer, som sådan en form for Kalashnikov-bevæbnet Pinky og Brain, bare gejler den anden gruppe også, som også tror, de kommer overtager verdensherredømmet. Der er ikke nogen, der overtager noget som helst. Det er folk, der ikke kan finde ud af at udfylde en simpel formular. De kan ikke overtage noget. Men det får bare gejlet hinanden op, ikke? Mens vi alle sammen bare står og kigger på det og tænker, hold nu fucking kæft, altså. Hold nu bare jeres kæft. Det er så irriterende. Det er så fucking irriterende, det der. Du ved, prøv at, hvis du taler nok ikke super meget på muslimers vegne, hvis du udråber kalifatet i Mellemøsten, og det første, der sker, det er, at alle muslimer bare flygter derfra. Det er ligesom, at Dansk Folkeparti udråber sig til at være kristenparti, og alle vælgerne bare skrider. Prøv at fat det nu, jer, der har religion som primær identitet. Vi gider ikke høre om det. Og dermed ikke sagt, at alle, der er religiøse, er psykopater jo. Det er vigtigt. Det ved vi godt her, når vi snakker sammen, men nu siger det bare lige, så det er sagt højt. Men de religiøse mennesker, der er psykopater, skal fuck af helvede til snart. Vend hilsen, alle sammen, ikke også? Når det er så sagt, ikke også? Nu er jeg bare lige fuldstændig hulløs ærlig med dig. Nu indrømmer jeg lige noget super usympatisk om mig selv. Men altså, hvis du er religiøs, helt fredelig, hyggelig, og har en af de der religioner, hvor det hele er primært medbaseret. Jeg ser en lille smule ned på dig. Ja, det må jeg indrømme. Det er ikke sympatisk, det ved jeg godt. Altså, fordi der er mange mennesker, der finder meget positivt i religion, og ikke gør en flue for træet, og aldrig, altså alt det der. Men altså, og det er vigtigt at understrege, jeg vil kæmpe til døden for din ret til at tro på lige præcis det, du har lyst til.
Men jeg må også indrømme, at i momentet der, hvor bagnetten lige går ind i min mild, der vil jeg tænke, fucking idioter, altså. Det er ligesom klimabenægter, eller folk, der siger, at der ikke findes racisme i Danmark. Jeg respekterer 100% din demokratiske ret til at tænke lige præcis, hvad du har lyst til, inde i din bøtteskal, ikke også? Men jeg skal også indrømme, at jeg synes, vi spilder vores tid rigtig meget. Det er super duper spild af vores allesammens tid. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv. Det kan egentlig være interessant at høre, hvor Rasmus Jarlov han stiller sig i det her forsvar fra fine franske principper. Sjøtministeriet lever af dine donationer. På tia.dk kan du oprette et donationsabonnement, hvor du giver lige præcis det beløb, du har lyst til. Og så kan vi lave flere interviews på Nørrebro Teater, flere taler, sende Sofie Flygt mere på gaden. Og hvis ikke du gør det, så er du en pekansjoes.